Tirsdag den 19. november er det kommunalvalg. De politiske partier, der stiller op til kommunalvalget, præsenterer vi her på TV Ishøj en række valgudsendelser. I udsendelsen vil jeg stille spørgsmål til partiernes valgprogrammer. Vi sender til jer fra valgbutikken i Ishøj Bycenter, og i denne udsendelse er det radikale Venstre, der er i studiet, ved spidskandidat Gökhan Çamur og anden kandidat Lone Kvistgaard. I står parat til at afklare spørgsmål om jeres valgprogram. Velkommen til jer. Og det er jo sådan, at det radikale Venstre er jo ikke i byrådet i dag. Så det er jo helt nyt, at der bliver præsenteret kandidater fra det radikale Venstre. Så Gökhan, hvis du kan starte med at fortælle lidt om dig selv og din baggrund, og hvorfor du har valgt at stille op for det radikale Venstre. Okay. Jamen, som sagt hedder jeg Gökhan Çamur, korrekt udtalt. Jeg er 33 år og er familiefar og har tre børn, hvor to af dem går i skole, og den ene går i vuggestue. Jeg har sådan en baggrund, der går tilbage helt ind i byen. Jeg er født og opvokset i Danmark og har tyrkiske rødder. Jeg har ikke været politisk aktiv, det vil sige, at jeg ikke har været med i et parti før. Men jeg har nok været meget frivillig aktiv før, så en del af det her kender jeg lidt til. Jeg var med til i 2004 at stifte en landsorganisation, for der hedder Landsorganisationen Kurs. Nuværende hedder det Ungvej. Det er en organisation, som samler nydanske med tyrkisk baggrund. Og det var den største organisation i sin tid. Og der havde vi masser af projekter dengang med Integrationsministeriet og med Dansk Ungdoms Fællesråd, DUF. Så lidt aktiv har jeg været på den frivillige basis. Og hovedformålet med den forening, hvad var det? Jamen det var at samle de unge inden under den ramme, at kunne uddanne dem, kunne vejlede dem, kunne jeg bruger ordet danne tit, at danne dem, altså vide, hvor de er i samfundet, vide, at de er en del af et samfund, hvor de har noget, de skal tilbyde, og noget ansvar, som de også har. Og det var, altså, det var generelle hovedpunkter. Så prøvede vi så via forskellige aktiviteter så nå ind til dem, virke som rollemodeller. Det var generelt det unge, som havde taget en uddannelse, en videregående uddannelse, som vi prøvede at profilere for dem, så de havde noget at se frem til. Og jeg synes, at det har været en stor succes, fordi når man ser dem i dag, så er de nærmest i alle de største byer i hele Danmark. Og man kan også finde dem på hjemmesiden og sådan noget. Jeg er så godt nok ikke deres formand længere, så det vil jeg også gerne lige bemærke. Og hvad var baggrunden for, at I valgte, at det kun skulle være for nydanskere, der skulle være i den forening? Altså det var et tidspunkt, hvor jeg følte, at nu er jeg jo med den samme baggrund. Så der var mange, som ikke fortsætter ud af uddannelsen. Det vil sige, at der er mange, der hoppede fra. Der var ikke så meget fokus. Fokus var mere på at få et arbejde så hurtigt som muligt og tjene nogle penge. Så den lange vision, den manglede. Så det var vigtigt at få fat i en generation, så vi ikke mistede flere. Og få vist dem, at det er ekstremt vigtigt, især her i Danmark, hvor det vi profilerer os selv med, det er uddannelse, at det er vejen frem. Så det var ligesom en styrkeindsats, altså det var i hvert fald den holdning, jeg havde, over for de unge, som vi kunne nå ud til. Og du siger, at I startede 2004, er det så også sådan, så I har fået nogle gode resultater ud af det arbejde? Jo, nu har jeg ikke nogen rapporter eller nogen undersøgelser, der bakker det op, jeg siger, men jeg ved i hvert fald, at der er mange af dem, der er nået langt frem i systemet. Vi har jurister, vi har lærere, vi har politibetjente, så om vi har haft noget med det at gøre, det håber jeg. Men som sagt, der er ikke noget faktuelt, jeg kan bakke det op med. Og dit kendskab til Ishøj Kommune, hvad er det? Jamen, jeg har boet her snart 4 år. Jeg flyttede til i 2010 og købt et lille rækkehus herude, som jeg er rigtig glad for. Jeg har kun haft positivt kendskab til Ishøj. Der har jo gået det snakkede vi også om, det kan jeg huske i går, nogle vandrehistorier, der er gået om Ishøj, og det ikke er en særlig, hvordan skal man udtrykke det, velset, der har nogle lidt negative ambassadører derude. Men jeg blev positivt overrasket over, at det slet ikke var den rette sandhed. Og jeg har elsket de 3,5 år, jeg har boet her, og jeg overvejer slet ikke at flytte herfra, i hvert fald ikke på nuværende tidspunkt.
Og Lone Kvistgaard, du har så boet i Ishøj lidt længere. Kan du også fortælle lidt om din baggrund? Det kan jeg da. Jamen, jeg har boet i Ishøj i snart 9 år. Til februar har jeg boet her i 9 år, og ellers er jeg opvokset på Vestegnen. Jeg er uddannet lægesekretær og har arbejdet som lægesekretær i mange år. Nu er jeg ansat som sekretariatsleder i Videnscenter for Rheumatologi og Rygsygdomme på Glostrup Hospital. Jeg har været aktiv som lægesekretær i rigtig, rigtig mange år. Jeg har været tillidsrepræsentant i 20 år måske. Først som tillidsrepræsentant og fælles tillidsrepræsentant for lægesekretærgruppen, og sidenhen, hvor jeg blev ledende sekretær, har jeg været tillidsrepræsentant for de ledende sekretærer på Hvidovre Hospital. Men nu er jeg jo så som sagt på Glostrup Hospital. Så du kender ikke så meget det at være sidde i byrådet selvfølgelig, men du kender til det at have politiske forhandlinger som tillidskvinde? Det gør jeg bestemt. Det gør jeg bestemt. Og da jeg flyttede hertil og skulle stemme til kommunalvalget første gang, så undrede jeg mig jo, hvor er det, jeg skal sætte mit kryds? Mit parti fandtes ikke. Så det tænkte jeg, det måtte jeg jo være med til at gøre noget for, at der også var mulighed for at stemme radikalt, når man bor i Ishøj. Så ja, det er vel cirka 4 år siden, jeg var med til at stifte Radikale Venstre i Brøndby, Vandensbæk og Ishøj, hvor jeg så er kasserer. Hvis man skal have en forståelse af, hvad der adskiller det Radikale Venstre fra de andre partier, som er tilbudt her i Ishøj, hvad er det så, der er særligt kendetegnet ved jer? Ja, ja. Så måske skulle jeg vente om og så sige, hvorfor måske jeg valgte at stille op for Radikale Venstre. Altså det, der har tiltalt mig, især for det Radikale Venstre, det er, at den landspolitiske linje, de har sat, den fremgang, de har haft, og de holdninger, som jeg synes, at jeg også føler, det afspejler også mig. Inden for ligestilling, inden for miljø, inden for uddannelse. Så det synes jeg, at det er noget, jeg kan stå indenfor. Og så længe jeg kan stå inden for det, så mener jeg så, at det er så det rette parti, jeg burde være hos. Og hvad var det særligt, der tiltrak dig? Nu nævnte du bare lige overskrifter, men hvis du skulle uddybe det. Altså jeg er jo uddannet kemiker, så jeg underviser kemi på et gymnasium. Og jeg har undervist i et par år nu om grøn energi. Og det er jo noget, der står højt på de radikale dagsorden. Så det er ikke noget, jeg har med som et valgprogram, som noget, jeg har som min top 3. Men det er noget, jeg stadig går ind og brænder for. Og det er også noget, jeg synes, at vi som samfund skylder os selv og skylder os vores næste generationer. Så det er der og inden for ligestilling, at der er ligestilling lige meget, hvem man er, hvor man er fra, hvordan man er. Udtryk det, som du vil. Det betyder rigtig meget. Men det er jeg meget enig med Gökhan i, at for mig handler det meget om en ansvarsfuldhed. Det, at man at man er en ansvarsfuld borger, men det handler for mig også meget om menneskesyn, og det er jo også det, du siger på en lidt anden måde, Gökhan, at det menneskesyn, som vi har som radikale, det er det, der tiltaler mig. Men samtidig, at vi også har en forventning om, at den enkelte borger påtager sig sin borgerpligt. Og nu kan jeg jo være lidt fræk at sige, jamen tilbyder de andre partier ikke også nogle af de samme punkter? Hvad vil I så sige til det? Det tror jeg også, jeg har svaret på. Mere at i dag så handler politik ikke kun mere om, hvad man tilbyder. Det er også, hvordan man når ud til folk. Altså, jeg er enig med dig, at på de fleste punkter, der ligner næsten alle partier hinanden. Eller de ligger meget tæt op af hinanden omkring midten. Så for mig så handlede det om, at hvad jeg mente, der reflekterede mine holdninger. Og der synes jeg, at der ligger det hos radikale. Jamen, det er jeg fuldstændig enig med det. Ja. Der er ikke så meget mere der. Hvis vi så går til jeres valgprogram, så er det sådan, at den første overskrift, den hedder Vejen frem for Ishøj. Og den handler jo, man kan godt sige, at det virkelig er et kerneområde for de radikale venstre, fordi uddannelse har altid stået højt på listen i det radikale. Og det handler det punkt også om. Det handler om at sætte skarp fokus på fagligheden, skriver I, som den nye skolereform også ligger op til.
og at vejen frem, det er simpelthen, du nævnte tidligere, dannelse og uddannelse for børn og unge her i Ishøj. Så hvis I skal tænke på, hvad der ellers har været, ligesom at der er foregået her i Ishøj, hvad man allerede har gjort for den nuværende byråd, og hvad I ligesom kunne komme ind med, hvad er det så, det er inden for uddannelse? Hvis jeg skulle spille klog om, hvad de har gjort nu, så ville jeg stå og lyve over for alle. Det, jeg vil tage og bide mærke i, det er, at der ligger en gylden mulighed nu for at komme ind og påvirke og være med til at sætte præg på den nye folkeskole. Den nye skolereform, den træder jo til august 2014, og den ligger op til, at man som kommuner har en stor del at sige, hvis en stor medbestemmelse, og der er nogle vigtige punkter, som jeg synes, at vi som radikale her burde være med til at have noget at sige om. Og et af de ting, det er, at fagligheden skal stå højt. Det er også det, der er regeringens deres mål. Vi har jo desværre på landsplan 15-17%, som dumper i dansk og matematik. Og hvis vi ligesom sætter det perspektiv med noget af det, jeg sagde med noget landspolitisk arbejde, jeg har lavet, så handler det i bund og grund om at lave noget arbejde fremadrettet, der er forebyggende. Det er ekstremt vigtigt, især med det første punkt her, at det ikke kun skal ses som et punkt for sig selv. Det er noget, der skal ses som en helhed, hvor vi faktisk er nødt til at tænke helt nede fra vuggestuen af, og så helt til, vi kommer til det punkt, der er, at det skal i beskæftigelse. Vi er nødt til at se det som en helhed. Vi er nødt til at se på overgangene. Gør vi det godt nok? Vi er nødt til at kigge på overgangen fra grundskolen til videregående uddannelser. Vi er nødt til at se på, hvad gør vi fra ungdomsuddannelserne til beskæftigelse? Hvor halter vi efter? Hvor gør vi det godt? Vi er nødt til at tage en revision af alt det, vi gør her. Og der, hvor jeg mener, at vi har noget at tilbyde, det er især i uddannelsesområdet. Personligt har jeg en baggrund på 7-8 år inden for området. Og så tilhører jeg nok en generation af den, nu vil jeg nok kalde det lidt yngre, om jeg er måske repræsentativ for Ishøj Kommune. Så jeg mener, at det er ekstremt vigtigt, at radikale har noget at sige. Noget konkret kunne være for eksempel, at med den nye reform, så ligger det op til, at lærerne er mere på arbejde. På den måde sagt, at de er på skolen. Og det vil sige, at med den arbejdstidsaftale, der er på nuværende tidspunkt, så frigives der nogle timer per lærer. Og det vil sige, det vil være en gylden mulighed at bruge nogle af de timer på at styrke helt ned i indskolingen med noget ekstra dansk, eller omvendt sagt, at man har to lærere på dansktimerne, man har to lærere på matematiktimerne. For det meste af undervisningen, det bygger på, hvor stærk man er i netop dansk og matematik. Så hvis vi kan styrke dem allerede dernede fra, så kan det være, at til næste valg, at vi ikke ser et rigtig positivt resultat endnu, men først om to valg. For det er jo, vi skal jo regne med, at de skal jo først igennem hele systemet, før vi ser, at det giver noget. Men det er jeg villig til at se ske, selvom vi ikke opnår et resultat med det samme. Det er jeg overbevist om, at det er nogle af de ting, vi skal gøre. Men vi skal lige huske at sige her, at de tanker, vi som radikale gør os i den her sammenhæng, det er jo selvfølgelig ting, der skal foregå i meget, meget tæt samarbejde med lærerne. Lærerne skal jo have indflydelse på det arbejde, som de udfører. Så det skal vi bare lige huske at sige, at det er vi jo selvfølgelig meget optaget af, at lærerne får indflydelse på deres arbejde. Nu er det jo også sådan, at flere lærere, der skal ansættes, hvis det skal være to lærere per klasse. Det koster jo også flere penge, så det bliver jo nødt til at tage fra nogle andre. Hvad tænker I der? Det gør det nødvendigvis ikke, fordi det er det, jeg startede med at sige. Skolereformen ligger op til, at der frigives nogle timer. Så handler det bare om at prioritere, hvordan man prioriterer de timer. Lærerne, de har jo ikke deres egen tid på samme måde, som de har haft før. Det vil sige, at princippet er, at de kommer i skole fra 8 til 4, groft sagt. Og så derefter, så er der ikke noget skole tilbage. Det vil sige, at alt det arbejde, de har, det ligger der. Så handler det om at prioritere, og det er ikke fordi, jeg skal stå her og sige, at det er den præcise løsning, men det er som sagt, det er noget, også lærerne skal være indenover. De skal også høres i den her proces her. Og det vil jeg også gerne være med til at gøre, eller i hvert fald være med til,
at de bliver hørt. For processen op til reformen har ikke været særlig positiv for en lærers synsvinkel. Og nu har jeg også stået på den side, så jeg ved godt, hvordan det føles. Så jeg er ikke enig i, at der skal findes midler fra højre og venstre. Jeg mener, at midlerne allerede findes der. Det handler bare om prioritering. Nu er det sådan, at det nuværende byråd, de har jo, de er jo godt klar over, at der er et problem, der man får jo hele tiden lagt tal frem i forhold til læse- og skrivefærdigheder, dansk, matematik og hvad der skal gøres. Der er blevet arbejdet rigtig meget med læsevejleder. Strandgårdsskolen er jo forbillede for undervisningsministeren i forhold til den nye folkeskolereform. Og man ligger også i Ishøj Kommune i top 5, når det kommer til, hvor mange ressourcer man bruger på elever, altså på folkeskolen. Så det er jo noget, der er prioriteret meget højt i forvejen her i kommunen. Og alligevel mener I godt, I kan komme ind med... Derfor kan vi godt være med til at gøre en forskel og kigge på det med nogle andre øjne. Det mener jeg bestemt godt, vi kan. Og hvad kunne det ud over det her med to lærere? Hvad tænker I, det kunne være? Det med to lærere, det er jo så en løsning, der er tænkt noget, der er forebyggende. Der er jo selvfølgelig også nogle aktivitetstimer, der skal gives. Og der er lagt nogle timer ind, sådan så at man kan bruge dem på udskolingen. Og så er det måske en gylden mulighed her også. Alt afhængig af, at vi snakker meget om differentiering. Og der er det mulighed for at måske differentiere imellem forskellige typer af læring, forskellige typer af undervisningsmetoder, måske også forskellige grupperinger. Og der har man en mulighed for at tænke lidt anderledes. Og nytænkning er noget af det, som jeg har diskuteret med nogle lærere og nogle ledere, som jeg kender. Det er, at det kunne være klubaktiviteter, hvor man ser det som, at så kommer man til noget, måske noget science-klub der. Så alle dem, der interesserer sig for det, det er dem, der møder op der. Og så har man nok forskellige udbud, som man kan tiltrække de forskellige, og så også styrke dem på forskellige områder. Og det behøver jo ikke kun at være fagligt det her. Det kan jo også godt være musiske eller kreative fag her. Eller fysiske. Eller fysiske, ja. Som bevægelse, idræt eller... Så I har som sådan ikke en kritik over for de ting, der i forvejen bliver gjort på uddannelsesområdet i Ishøj? I vil bare gerne være med til at forme noget mere indholdet? Det kan man sige. Ellers så bakker I op om de andre ting, der er blevet gjort. Ja. Et andet punkt i valgprogrammet, det er jo et af de meget store problemer i Ishøj Kommune, da vi jo har landets højeste ledighed og ungdomsledighed. Så det er jo noget, I gerne vil være med til at bekæmpe. I skriver blandt andet i programmet, at det er den største udfordring i Ishøj, og hver femte ung står uden for arbejdsmarkedet, så vi risikerer at tabe en hel generation på gulvet. Fuldstændig uacceptabel, og byrådet ser passivt til. Og det er jo meget stærke ord at sige, at der er et byråd, der ser passivt til. Så hvad mener I med det? Ja, det er stærke ord. Og nogle gange skal det stærke ord, for at det kan bakkes op med handling. Det er desværre korrekt, det du siger, at det er jo en kedelig statistik. Og vi ligger desværre top 1 fra bunden af. Så der er jo masser af idéer at hente udefra. Vi er jo åbenbart ikke gode nok. Så her der mener jeg, at vi er nødt til at nytænke. Vi er nødt til at lære. Vi er nødt til at kigge os omkring. 1 ud af 5 har ikke et arbejde. Det betyder... Nu talte jeg også med nogle andre borgere på et tidspunkt. Det betyder, at det er en forringet livskvalitet. En forringet livskvalitet, det er jo ikke noget, jeg synes, at vi kan være glade for. At det burde, at det optimale vil være 0%. Og lad os håbe, at det er vores vision. Der er masser af kommuner derude, som ligger i top, eller det er måske et forkert udtryk, der er jo kommuner, der ligger i top 10. Så det er måske på tide også at kigge lidt rundt omkring, hvad er det, vi ikke gør, som de gør. Hvad kan vi bruge? Hvad er det, vi kan tage? Vi behøver ikke at opfinde den dybe tallerken hver gang, jo. Altså hvis der er, som eksempel med Strandgårdsskolen, at hvis det er skolen, som alle ser frem til, eller undskyld, som alle ser op til og ser kigger på, så må vi også kigge rundt omkring, så er der sikkert andre kommuner, der gør det her rigtig godt. Og så hænger det jo også sammen med det første punkt, vi diskuterede, ja. Ikke? At det hænger jo også sammen med den tanke, vi har omkring uddannelse, at det er måske i virkeligheden der, man skal starte, eller det er der, vi skal starte for at nå det mål i den sidste ende. Som en helhedsindsats. Ja.
Og det er jo sådan, at der var jo mange, der blev arbejdsløse i Ishøj på grund af, at Ishøj har mange ufaglærte. Altså det vil sige, at man heller ikke har en uddannelse, og derfor er man blandt de første, der ryger ud af arbejdsmarkedet, da krisen den trådte ind. Så hvad vil I gøre for at ruste de unge, som jo er ufaglærte og som helst ikke skulle havne ude i langtidsledighed? Det siger jo lidt af sig selv, at det er nemlig en opjustering, så, hvis man kan kalde det, fra at være ufaglært til faglært. Så må vi så, hvis det er det, der er tendensen, hvilket det er, at de ufaglærte ryger ud af arbejdsmarkedet først, så må vi jo gøre, hvad vi kan for at få dem opjusteret, få dem gjort faglært. Og så må vi se på, hvilke initiativer, der skal tages, for at det kan lade sig gøre. Om det kræver efteruddannelse, om det kræver kurser, så er det der, hvor man skal slå ind. Om det kræver mentorløsninger, hvor man følger de unge, så er det det, der skal til. Ja, det, jeg prøver at sige, det er, at det skal ikke være hurtige løsninger her. Det er noget, der skal gennemtænkes og gennemarbejdes. Men én ting er sikkert, vi er sidst. Det vil sige, at der er mange ting, vi ikke gør godt nok. Så nye øjne, det er det, der kræver. Men kender I allerede nu nogle nye metoder? Fordi altså, for eksempel på CPH Vest og på erhvervsskolen osv., det har de jo også allerede mentor. Men det handler også om, at de unge jo bliver der, og de bliver fastholdt i uddannelse, i stedet for at droppe ud igen. Og der er måske unge, der vælger at tage gymnasiet, hvor de hellere skulle have taget erhvervsuddannelsen. Så hvor meget ligger I omkring det personlige ansvar og forældreansvar i den her forbindelse? Meget. Ja. Rigtig meget. Altså det er også vil være meget naivt at sige, at det er det offentlige, der har det hele. Det er jo en proces, som jeg prøvede at sige, at det er noget, vi skal starte helt nedefra. Og hvis det kræver en opdragelse eller en uddannelse, en dannelse af forældrene også, så er det også den proces, der skal være med ind over det. Hvis man har mentor på CPH Vest, og det ikke hjælper, så må man se på, hvorfor det ikke hjælper. Hvor er det så, at der er mentorer, det hjælper? Hvad er det, de gør, som vi ikke gør? Altså, har vi spurgt os selv alle de her spørgsmål? Har vi evalueret det, vi gør? Jeg betvivler det meget. Så jeg mener, at det vil være gavnligt, i hvert fald for Ishøj og de unge her, at der kommer radikale venstre på dagsordenen, og vi får noget at sige. Ja. Så de får en mulighed for noget videreuddannelse, eller uddannelse i al almindelighed, eftersom mange jo ikke har det. Ja. Nu har du jo også tosproget i baggrund, og det er jo også sådan, at tosproget unge har problemer med den skriftlige, altså de kan godt tale dansk, men de har problemer med det skriftlige, fordi man jo stadigvæk taler sit eget sprog derhjemme. Hvad tænker du om det? To ting. Det ene er, at jeg bakker fuldstændig op, at man taler det eget sprog derhjemme. Og det gør jeg med den vinkel af, at som barn er det vigtigt, og der er mange undersøgelser, der bygger på det, at modersmål, hvis man har det stærkt, er rigtig dygtig til det, så bliver man også rigtig dygtig til dansk. Så kan man så spørge sig selv, jamen hvorfor er det så ikke tilfældet? Det kunne så være, fordi at man ikke er så dygtig til modersmålet. Der har jo været et lille hulrum på et par år her, hvor det røg lidt af dagsordenen. Vi har også diskuteret lidt internt om 2 timers modersmålundervisning i en skole, om det er nok til at løfte dem. Det kan diskuteres. Men vi mener, at modersmål, det er ekstremt vigtigt. Så, men tidligt, det er den erfaring, jeg har, og det er den personlige metode, faktisk, jeg også bruger derhjemme. Fordi jeg har lagt mærke til, nu har jeg jo så børn i den alder, at det de hører, det styrkes de i. Og jo ældre de bliver, så får de nogle nye input, og det bliver på dansk. Der kan vi også støtte dem. Fordi når det er dansk derhjemme, så får de så danske svar. Men hovedsproget, det er så deres modersmål. Det skal de styrkes i. Om vi gør det godt nok i dag, det kan man sætte spørgsmålstegn ved. Et andet punkt, det er mangfoldighed er en styrke, står der i overskriften. Vi er en kommune, en befolkning, vi skal tage ansvar for fællesskabet og bruge den kulturelle diversitet som en styrke. Og så tænker jeg, ved ikke om I kender, at Ishøjs byråd jo allerede har vedtaget en medborgerpolitik. Den kender I godt. Så man har jo allerede besluttet i Ishøj, at man vil afskaffe ordet integration, fordi det synes man ikke længere giver mening, da de fleste er danske statsborger. Hvorfor skal vi hele tiden tale om, at man skal integreres? Og man har i integrationsrådet nedlagt sig selv,
så i en ny byrådsperiode, så er der ikke længere noget integrationsråd. Og det er vi helt enige i. Okay, så hvad er det så, I tænker, ud over det, som det nuværende byråd allerede har gjort, hvad er det så, I gerne vil mere? Så, jamen, det man har gjort nu, det er meget på kommunalplan. Det er fjerne et ord. Det er nedlægge et råd. Men man skal også vente om at sige, hvad gør man udad til? Som jeg startede med at sige, det var også den historie, man hørte om Ishøj derudefra. Ja. Der er jo mange ting, man kan gøre, både som borger og som, hvad det hedder, byråd. Ja. En af de ting, som jeg har bidt mærke i en kommune, der har de det, der hedder en medborgerdag, hvor alle kommer og udstiller en kultur, som de har med i bagagen, og på den måde faktisk viser nogle af de ting, som der blev skrevet der. Den diversitet, den kulturrigdom, der er. Det er måske noget af det, vi skal udstille, i stedet for at det kun er ord på papir eller bag lukkede døre. Så det skal lidt mere frem, det her. Det skal føles og mærkes. Vi er jo 80 forskellige nationaliteter i Ishøj Kommune, men der er stadigvæk en udfordring i forhold til, om vi mødes i vores egen befolkningsbaggrund, eller vi mødes sammen. Har I nogle gode idéer til, hvordan vi bliver bedre til også at blande os i kulturerne, når vi laver foreninger osv.? Men det var vel lidt det, vi også har snakket om, at det sker jo i foreningslivet allerede, at når man interesserer sig for en sportsgren, og man er med i den sportsgren, så mødes man jo også der. Så mødes man forhåbentlig også som forældre der. Men ser I nogle udfordringer i forhold til, at der stadigvæk er lidt parallelt samfund? Ja, det gør vi. Selvfølgelig gør vi det. Helt klart. Det er klart. Men det kommer også an på, hvordan vi definerer parallelt samfund. Hvis det er... lad mig spørge, hvordan defineres parallelt samfund? Det er, når man går i, for eksempel hvis kurderne er for sig, tyrkerne for sig, marokkanerne for sig, danskerne for sig. Men så kommer vi til den diskussion med integration igen. For hvad handler det så om? Handler det om, at man er dannet, at man er aktiv medborger, at man bidrager og tager ansvar? Men har I en ambition om, at I godt kunne tænke, at vi skal blandes mere? Det var mere det, der var spørgsmålet. Jamen, jeg ved ikke, om det er noget, som man kan styre topstyret fra. Det tror jeg, det vil være en naturlig proces, som måske om en generation eller to. Tiden er allerede gået, så du har allerede fået dine 2 minutter direkte til kameraet, Gökhan. Det er dig, der tager dem som spidskandidat. Okay. Jamen, det jeg gerne vil sige, det er først og fremmest, den valgdeltagelse, vi har haft sidst, den er jo ekstremt lav. Så det, jeg opfordrer alle til, uanset om de stemmer på Radikale Venstre, SF eller hvem de stemmer på, ud og stem. Det er ekstremt vigtigt, især unge, at de ved, hvad der sker i deres by. De kommer frem og får bestemt, og det gør de ved at stemme. Når det er sagt, så håber jeg selvfølgelig også, at de stemmer på Radikale Venstre, sådan så vi kan komme ind i byrådet, sådan så vi kan være med til at bestemme, sådan så vi kan være med til at få de radikales stemme ud, være med til at præge vores i forvejen dejlige by. Men som sagt, det aller første, det er at være med til at stemme. Jeg håber, det var 2 minutter, fordi... Det var så det hele, vi nåede med det radikale Venstre. Jeg vil ønske jer en god valgkamp. Og så vil jeg også fortælle til jer på TV Ishøj, at det er jo sådan, at udsendelsen her, den vil blive genudsendt. Du har også mulighed for at gå ind og se den på YouTube, lige så mange gange du gerne vil. Og så er det også sådan, at du har faktisk mulighed for at møde Gökhan og Lone hernede i valgbutikken, fordi på kulturnatten vil politikerne være til stede her og kunne præsentere deres programmer og snakke med dig. Og så er der også de 3 første lørdage, der vil det også være åben her fra kl. 10 til kl. 14, hvor politikerne vil være til stede i valgbutikken. Og det er simpelthen for at give dig mulighed for, at du personligt kan gå hen og stille spørgsmål, som jeg måske ikke har fået stillet i den her udsendelse. Det var det hele. Tak for nu og på gensyn.